aften. Jeg har hentet bilnøglerne og lagt dem på plads. Det var godt, vi har et glas vand. Jeg skal ringe efter en læge. Christian? Er du okay? Kom. Kom. Kom her. Så. Sådan. Så. Okay. Pia. Pia. Jeg så. Pia, min søster er her. Jeg elsker dig. Christian. Christian. Jeg savner dig. Jeg savner også dig.